op til det skal ud og ræse, mand. Og der har vi alarm. Der. Thank you.
Cunningham.
med to takter. To takter. Genialt. Genialt. Ja, det burde også være her i den her gruppe. Ja, 59'eren. Ja, det var mere sådan en... Er det 59? Ja. Nu skal du ud på vandet og køre race.